I Simons køkken laver vi mad med hænderne, hjertet og omtanke. Vi går aldrig på kompromis. Hver råvare er nøje udvalgt for kvalitet, smag og ansvar. Vi bruger økologiske frilandsæg fra Danæg og samarbejder med kvalitetsleverandører som Sørvi, Slagter Teglgaard, Polar Seafood, Aarhus Slagteren, Nørre Undsild Slagtehus, Najac Seafood, Himmerlandsgede og får friske oste fra Ostebørsen i Aarhus. Bæredygtighed er en naturlig del af alt, vi gør. Fra udvælgelsen af lokale råvarer til brugen af klimavenlig emballage. Vi undgår madspild og planlægger nøje, så alt bliver brugt med omtanke. I vores bageri bager vi et stort udvalg af koldhævede brød og bagværk, bagt med tålmodighed og kærlighed. Med vores online bookingsystem er det nemt at bestille, ændre eller tilpasse sin frokostordning fra dag til dag, og har I gæster i virksomheden, kan vi levere sandwiches, sliders, smørrebrød eller mødetapas. På Simons Køkken laver vi mad med respekt for naturen, for håndværket og for dig, hvilket betyder, at vi tager hensyn til allergier og laver også vegetariske anretninger. Simons Køkken, hvor kvalitet, økologi, bæredygtighed, fleksibilitet og omtanke går op i en højere enhed.